Og så skal vi til Nørresundby, hvor en forening, der dyrker såkaldt realistisk selvforsvar, netop er blevet godkendt af Aalborg Kommune. Der bliver råbt og skreget, sparket og slået i træningslokalerne hos Nordjysk Kampsportscenter i Nørresundby. Godt, hold inde. Der er dog ikke tale om kampsport. Værsgo. Deltagerne her undervises i det realistiske selvforsvarssystem Krav Maga. Det er no-nonsense selvforsvar, det her. Vi har taget de mest effektive teknikker fra en masse andre kampsporter. Det er udviklet til rigtig realistiske situationer. Klemmerne er på plads oppe på hylden over. For 1,5 år siden stiftede chefinstruktør Lars Holst Krav Maga Aalborg, som netop er blevet godkendt som forening af Aalborg Kommune. Godt, hold inde! Målet for ham er at klæde enhver borger på til at kunne forsvare sig selv i den virkelige verden. Vi vil gerne have, at så mange mennesker som muligt lærer at forsvare sig selv og andre, og lære at konflikthåndtere. Træningen består af gentagelser af en række teknikker, som eleverne senere skal stykke sammen til en realistisk selvforsvarssituation. Her sættes de under pres for at lære, hvordan kroppen reagerer i stressede situationer. Nu har jeg trænet gennem længere tid, men får stadigvæk noget ud af hver eneste træning, som jeg dukker op til. Vi træner med mange gentagelser her i klubben, og det gør jo, at et eller andet sted, når du bliver udsat for tingene nok gange, så sidder de bare på ryggraden, man kan sige. Der er noget socialt i det, og så er det selvfølgelig det her med færdighedsmæssigt, man får bedre selvtillid og bedre selvværd, ligesom går frem med den viden om, at man kan forsvare sig selv og andre personer. Krav Maga blev oprindeligt udviklet af det israelske militær i 1950'erne. Senere blev det modificeret til civil brug, og i dag bruges teknikken af militær, politi og civile verden over. Teknikken har ry for at være voldsom, men stifteren afviser dog, at Krav Maga er for folk, der gerne vil slås. Ja, vi vil gerne undgå kamp, men i nogle situationer, der kan du ikke undgå det. Og så vil vi gerne have den mest effektive løsning. Vi vil gerne ud af den situation hurtigst muligt, og selvfølgelig med mindst vold overhovedet muligt. Derfor så giver vi en gas herop, så vi ikke skal kæmpe så hårdt for det ude på gaden, hvis det skulle ske. Foreningen har i øjeblikket omkring 30 medlemmer og understreger, at både mænd og kvinder er velkomne. Det eneste krav er, at man kan fremvise en ren straffeattest.